Velkommen til Dialog. Det store emne i den offentlige debat i øjeblikket er de store flygtningestrømme, som driver op gennem Europa og op til Danmark. Og det, der diskuteres, det er, hvad gør vi, hvordan behandler vi dem, og det er det, de næste 25 minutter skal handle om. Med mig i studiet i dag har jeg Jeppe Bruus fra Socialdemokraterne og Peter Kofod Poulsen fra Dansk Folkeparti, begge medlemmer af Folketinget. Velkommen til. Man kan sige, at I står sådan lidt på hver sin side af regeringen, som er en meget lille mindretalsregering, og bejler lidt begge to, både til regeringen, men også til hinanden. Hvordan er egentlig det politiske klima på Christiansborg i øjeblikket? Kan du starte, Jeppe? Jamen altså, jeg synes, at det er en lidt mere spændende situation der på Christiansborg, end det var tilbage i nullerne, da man bare havde et fastfortømret samarbejde på den ene blok mellem VK og O. Og det er klart, med den situation, vi har nu, ja, så har vi en historisk svag regering, der er nødt til at forhandle sig fra tue til tue. Og det gør selvfølgelig, at man får et lidt mere samarbejde end folkestyret. Det tror jeg sådan set er meget sundt. Hvad siger du, Peter? Jamen, jeg er jo meget enig i hvert fald dele af analysen. Det er et omskifteligt klima, der er på Christiansborg. Det bærer jo præg af, at man kan lave aftaler til mange forskellige sider. Det har regeringen jo også allerede gjort. Og på den måde, så er det enormt omskifteligt. Altså, man ser mange forskellige kombinationer, som Jeppe jo har ret i, ikke var mulige måske at se i nullerne. Og det giver jo store muligheder både for mit eget parti i forhold til nogle kombinationer, man måske kan lave med de røde partier, og andre kombinationer, som man måske kun kan lave med de blå. Så det er en spændende periode, hvor der sker rigtig meget. Ja, så er næsten, jeg ved godt, det er lidt frækt måske, men jeg vil lige spørge dig, var det så derfor, I måske valgte ikke at gå i regering på nuværende tidspunkt? Vores vurdering var jo dengang, at indflydelsen ville være størst ved at stå uden for en regering i forhold til at gå ind på en regering i en regering, der måske ikke var på vores præmisser. Og så var det jo det, der var spørgsmålet. Det helt grundlæggende, det er, når man sidder med 37 mandater i Folketingssalen, så skal man jo sørge for, at vælgerne får så meget politik for de mandater som overhovedet muligt. Og der var det så vores overvejelse, at i det her Folketing, der ville vi stå os bedst og få flest ting igennem, hvis vi stod uden for en regering. Okay. Hvordan ser du det spil der i virkeligheden, Jeppe? Altså, det er jo lidt en ejendommelig situation, man har, at det største borgerlige parti sådan set vælger at stå uden for regeringen. Jeg må sige, på lange stræk har det undret mig lidt, hvad præcis det var, man kunne opnå ved at stå udenfor, i stedet for at være med til at ligge linjen, for man vil jo anerkende, at man behøver ikke at være en stor professor på politik for at vide, at meget af det, der hvor indflydelsen for alvor ligger jo i regeringskontorerne. Det er jo der, man har hele maskineriet og er med til at både sætte de overordnede linjer, har initiativretten, men jeg synes set også implementere meget af det, der foregår. Men det giver der selvfølgelig nogle muligheder for at også forhandle med Dansk Folkeparti, det anerkender jeg. Godt. Vi skal i gang med at snakke lidt om den her meget store flygtningestrøm, som i virkeligheden burde have været bremset ved de ydre grænser i Europa, men som man i Schengen-arbejdet ikke har kunne håndtere derude, og som så kommer op i. Hvordan ser du det store spørgsmål omkring det her med, at de kommer herop af i virkeligheden? Det er en uholdbar situation. Det er en situation, der ikke kan vare ved. For hvis den gør det, så er konsekvenserne jo egentlig meget klare. Og det er, at vores velfærdssamfund på et tidspunkt vil bryde sammen, fordi regningen på et tidspunkt vil blive for stor. Og samtidig så vil det også kaste i hvert fald store dele af Danmark ud i en utryghed, som jeg ikke har lyst til at se. Så det, der er afgørende, det er, at vi får bremset den folkevandring, der jo foregår i Europa, at vi får bremset den op. Og der har Danmark jo været transitland. Altså udfordringen for Danmark har været, at vi egentlig ligger mellem to af de lande, der har ført en fuldstændig uansvarlig udlændingepolitik i rigtig mange år. Sverige på den ene side, og Tyskland på den anden side, hvor kansler Merkel jo inviterede millioner af folk til, der så måske, hvor mange af dem ikke havde noget reelt ønske om at være i Tyskland, men tage videre til Sverige eller et andet skandinavisk land. Og der lå Danmark så som smørklatten i midten, kunne man sige, og er jo stærkt udfordret af det. Og der må man bare sige, at en af de sådan helt afgørende præmisser for, at vi i sin tid nedlagde den nationale grænsekontrol, det var med en garanti om, at de ydre grænser, de ville i hvert fald blive beskyttet, dem ville der blive passet godt på. Og der må man jo sige, at hele den betingelse er jo bortfaldet nu. Og det mener jeg jo så kalder på, at vi må have noget mere grænsekontrol ved de danske grænser, altså sørge for at tage det transportøransvar i brug, som vi jo var enige om inden jul, at regeringen skulle have mulighed for at kunne tage i brug i den her situation, men jo også have en form for permanent grænsekontrol ved grænseovergangene, for at sikre, at folk ikke bare kan gå frit ind i Danmark. Det synes jeg er meget problematisk. Ja, altså analysen af, at vi er udfordret, er vi jo helt enige om.
Vi står i den situation, at til trods for et historisk lavpunkt i krige mellem forskellige nationalstater i verden, ja, så har vi historiens største flygtningestrøm siden 2. verdenskrig. Det siger jo lidt om det opbrud, der er i Mellemøsten, i Nordafrika og andre lande. Altså situationen er så grad, at folk flygter væk fra Yemen og ind i Somalia. Og det siger jo lidt om, hvor forfærdelig situationen er. Det skaber et pres på Europa, og et pres, som er ekstraordinært højt, men som vi jo sådan set også frygter vil være måske permanent i årene frem. Og derfor er vi selvfølgelig nødt til at tage nogle virkemidler i brug for at finde ud af, hvordan håndterer vi det. Og vi kan ikke som socialdemokrater se, hvordan vi skal lykkes med at skabe både på den ene side en god integration og passe på vores velfærdssamfund, og på den anden side ikke forholde os til, hvor mange der kommer hertil. Og det er jo sådan set også derfor, at vi deltager sammen med regeringen senest i den her uge på at komme med virkemidler, der gør, at vi får begrænset antallet, der kommer hertil. Men vi løser altså ikke den situation med det første virkemiddel, der sådan typisk kommer op fra DF's værktøjskasse, nemlig grænsebomben. Vi løser jo kun den situation, hvis vi for alvor adresserer problemets rod. Og den findes jo altså ikke ved den dansk-tyske grænse, men findes jo i de sammenbrudte stater, i de borgerkrige. Og det er jo derfor, vi er meget, meget kritiske over for, at man på den ene side begrænser antallet her, men jo sådan set ikke løfter hele den anden del af den her opgave, nemlig det, der handler om at yde en del af det, der skal til for at hjælpe de mennesker, der sidder i flygtningelejre. I stedet for, så skærer man altså ned på ulandsbistanden. Det er sådan den ene ting. Og den anden ting er, at det vi sådan set jo er bekymret om, det tror jeg sådan set, vi i fællesskab bekymrer os for, det er, kan vi overhovedet få et velfærdssamfund til at hænge sammen, hvis ikke vi lykkes med at håndtere den situation. Det kræver jo også, at vi bliver meget, meget bedre til at integrere mennesker, der er i det her land. Det er vi alt for dårligt til. Det har vi været alt for dårligt til i alt for mange år. Og det forstærker jo sådan set det problem, vi har nu. At når der så kommer endnu flere til, ja, så giver det også en udfordring, vi selvfølgelig er nødt til at håndtere. Men en af de ting, der så er, det er, at vi har det her samarbejde, som så er brudt sammen med Schengen og det her. Men alligevel står vi jo ikke helt med, når det handler om det retlige samarbejde og så videre. Og senest i starten af december fik vi jo slået det fast i øvrigt, som I anbefalede, at det skulle vi stadigvæk stå udenfor. Er det ikke et problem, at vi i virkeligheden ikke er med på det arbejde, der virkelig kan udbygge samarbejdet mellem de europæiske stater til at begrænse den her indvandring og flygtningestrøm? Dansk udlændingepolitik, den linje, der er på det område, det skal lægges i Folketingssalen. Og længere er den ikke. Det er ikke noget, EU skal blande sig i. Og jeg priste mig ulykkelig for i den her uge, at netop at se, at vi jo stemte nej i december. For havde vi ikke gjort det, så havde vi jo stået i en helt anden situation. Jeg ved ikke, om man kan huske billederne af vores to ministre, Christian Jensen, udenrigsministeren, og Inger Støjberg, udlændingeministeren, der var en tur i Bruxelles og måtte forklare sig for et eller andet EU-udvalg, som alligevel ikke havde nogen som helst indflydelse på den politiske kurs i Danmark på udlændingeområdet. Og der priste jeg mig lykkelig for, at vi havde vores forbehold, at vi i hvert fald helt klart kunne trække en grænse og sige, det er det her Folketinget står for, det skal Bruxelles som udgangspunkt blande sig udenom. Fordi jeg frygter sådan set, at der er et meget stort gab mellem det, den danske befolkning ønsker på udlændingeområdet, og på det, som EU-eliten i virkeligheden ønsker. Jeg tror slet ikke, fornuften er gået op for de folk nede i Bruxelles, eller på mange statsledere rundt omkring i Europa. Det kan man jo se, at den tyske kansler har jo heller ikke endnu forstået omfanget af de problemer, der foregår rundt omkring. Løsningen på det her problem vil jo være, at man har en grænsekontrol rundt om Europa, der sikrer, at folk ikke bare kan gå ind. Og at man så samtidig hjælper folk i nærområderne, hvor vi jo kan hjælpe rigtig mange, hvor vi kan hjælpe folk billigt, og hvor det kan blive under ordentlige forhold. Men det her med at opretholde en praksis, hvor man forventer, at millioner og aller millioner af mennesker skal søge til Europa nu og i de kommende år, det er uholdbart. Det er det i Danmark, men det er det i høj grad også for andre vesteuropæiske velfærdsstater. For jeg har jo ret i, at integrationen er kørt i sporet. De sidste 30 år har det ikke fungeret. Det er jo også noget af det, vi har sagt tidligere, at det har ikke fungeret området. Tager man bare og kigger på nullerne, hvis man sådan skal være lidt grov og kigge på tallene igennem hele perioden, så kan man sige, at der er kommet et sted mellem 6.000 og 8.000 asylansøgere eller familiesammenførte til Danmark de år, hvert år. Og der duede integrationen ikke. Forestiller man sig så nu, hvor tilgangen er langt, langt, langt større, at man så kan få det til at virke? Det tror jeg ikke, for hvis problemerne var store i nullerne, så gør vi dem massivt større nu, hvis vi ikke får bremset den folkevandring, der foregår lige nu. Og der drejer det sig om antal, det drejer sig om stramninger, det drejer sig om, at så mange ikke søger hertil. Jeg vil lige vende tilbage til det første, er det et problem det her med, at vi står lidt uden for det retlige samarbejde i forbindelse med styring og samarbejde mellem staterne i Europa?
Ja, det synes jeg, det er et problem. Det er et problem, at vi stemte nej i efteråret. Jeg synes ikke, det er et problem, at vi står udenfor i forhold til at diktere eller udforme vores egen asylpolitik. Det er sådan set helt enig i. Det skal vi gøre i Danmark. Schengen er jo i realiteten tæt på at være brudt sammen, hvis ikke den er det. Altså, det er jo de fakta, der ligger på bordet. Og jeg er sådan set enig i, vi ender jo i en situation, ligegyldigt om man kan lide det eller ej, hvor man kommer til at fokusere på, hvordan er det, vi får lukket EU's grænser. Og så er det jo der, hvor måske nogle enhederne sådan set også ophører, ikke? Fordi vi er jo sådan set også enige om, at en del af løsningen er jo at få hjulpet, men i takt med, at der kommer flere flygtninge, ja, så skal Danmark altså ned på den hjælp, vi skal give til at kunne håndtere den situation, at hvor folk sidder i flygtningelejre i Jordan, i Egypten, i Tunesien, som er helt vanvittigt forfærdeligt, uden sikkerhed, uden sanitære forhold, uden mad og drikke, uden nogen former for uddannelse eller udsigter til noget som helst. Så er det klart, at folk flygter. Og hvis ikke vi får hjulpet dem der, ja, så vil der være endnu flere, der flygter. Det er jo helt logik, og derfor er det også fuldstændig galimatias at skære ned. Vi burde gøre endnu mere for at sørge for, at de mennesker sådan set fik skabt tryghed omkring deres situation. Det er den ene ting. Den anden ting er, vi er jo sådan set også enige om, at vi har en integrationsudfordring. Men vi er jo enige om de mennesker, der kommer hertil nu som flygtninge, om de sådan set skal i gang på det danske arbejdsmarked og være en del af det her samfund og bidrage, eller om de skal sidde inde på et asylcenter, hvor de så ikke kan flytte sig udenfor. Og der må jeg bare sige, det der med at få mennesker, der kommer hertil, og lade dem sidde et sted, hvor de ikke kan være en del af samfundet, ikke kan bidrage, men sådan set bare sidde passivt i årevis formentlig, ja, det vil ikke bare alene ødelægge de mennesker. Det vil sådan set også ødelægge det danske samfund, fordi det vil følge problemerne, det vil være helt massivt. Og hvis vi tror, at vi er dårlige til at håndtere integration i visse boligområder i Danmark, så bliver det der helt forfærdeligt. Nu nævner du det her med, at Schengen stort set nok er brudt sammen, ja, i virkeligheden. Har vi så ikke en pointe i fra Peters side, at så burde vi sådan måske mere lukke vores egne grænser på en eller anden måde, sådan så vi sikrer i første runde, at der ikke kommer flere, og så måske, eller har du en anden, hvordan skal vi ellers få lukket flygtningestrømmen? Jo, altså indtil at EU kan finde ud af at samarbejde, så er det jo rigtigt. Altså så kan vi jo stå i en situation, hvor vi også er nødt til at lukke den danske grænse. Det er da helt åbenbart, at man er nødt til at følge den situation. Og selvfølgelig også tænke på, hvordan er det, vi håndterer den situation, hvor svenskerne lukker den grænsen, og tyskerne sender folk op til, og så kan der ophobe sig en masse mennesker i Danmark, som ikke rigtig ved, hvor de skal hen. Det er selvfølgelig uholdbart, det er vi nødt til at håndtere. Men løsningen her ligger jo også europæisk. Og dem skal vi jo selvfølgelig også være med til at søge, og vi forsøger at presse regeringen til at få EU's ledere til at arbejde mere sammen. For der er behov for mere samarbejde, der er behov for flere europæiske løsninger, ikke færre. Og selvfølgelig europæiske løsninger, vi skal deltage i. Ikke fordi vi er tunge til det, men fordi det er det rigtige at gøre. Er du enig i det? Altså, er det Europa til sammen, der skal løse, eller skal Danmark løse de her problemer alene? Jo, altså hvis den fælles europæiske løsning er at lukke den europæiske grænse, ydergrænsen rundt om Europa, så er det sådan set fint. Og det, der er lagt op til med den fælles løsning, som Danmark jo ikke kan deltage i på grund af retsforbeholdet, det er jo, at man laver en ydergrænse, hvor man så laver nogle hotspots, hvor folk kan komme til, søge asyl, og så vil man så forsøge at fordele folk ud over medlemslandene. Og det er jo en løsning, hvor jeg priser mig lykkelig for, at Danmark ikke skal deltage. Fordi det viser jo, at man har fuldstændig fejllæst situationen i Bruxelles. Hvis man tror, at man kan løse problemet ved at lave særlige steder, hvor folk kan søge asyl i Europa og så blive fordelt ud, så vil der jo bare være spørgsmål om, at det er en fordelingsmekanisme, hvor man kan fordele millioner det ene år og millioner det næste år, og så kan udlændingestrømmen eller migrationsstrømmen fortsætte igennem Europa. Det er jo ikke en løsning. Altså, det holder jo ikke. Men er det ikke sådan, at man siger, at de mennesker, der kommer ind i Europa, så kan man tale om, hvor mange der skal ind. Men er det ikke sådan, at de på en eller anden måde skal fordeles på en fornuftig måde, sådan så man belaster nej, de fælles samfund? Man skal sådan set sørge for, at folk ikke kommer til Europa, fordi så er det, at problemerne opstår, og regningen bliver stor. Altså, vi skal jo lige præcis sørge for, at folk ikke tager gummibåden over og drukner. Eller at man ser de her scener med meget store vandringer igennem Europa med nogle store regninger til følge. Det skal man gøre ved at hjælpe i nærområderne, sørge for, at der er nogle tålige lejre, hvor forholdene er i orden, og det er den måde, man kan håndtere problemet på. Og jo så ellers sørge for, at folk, der kommer hertil, får at vide, at man selvfølgelig vender hjem igen, så snart der bliver fred, at det ikke er en permanent løsning. Og der er problemet for os, som det er for mange andre lande i Europa, det er, at vi har blandet de kasser sammen, hvor det er indvandring, der er permanent, og hvor det er flygtninge,
på den anden side, der kun skal være her midlertidigt. De kasser har man blandet sammen, så man ved, hvis man kommer til som flygtning, så får man midlertidigt ophold, så får man permanent ophold, og så er man på vej mod statsborgerskab. Det er jo lige præcis det, vi skal lave om. Altså, det er jo rigtigt, at den fordelingsmekanisme, nu talte man jo i efteråret om 160.000, jeg tror, der er fordelt under 200. Mm. Altså, det fungerer jo ikke. Det ville være forkert at sige andet. Og det vil sige, at man er nødt til at gribe det anderledes an. Jeg får så vidt ind i, at det med modtagelejre, det tror jeg, at man er nødt til at gøre under alle omstændigheder. Også fordi der er folk, der kommer hertil, og det er man nødt til at håndtere på en eller anden måde. Og så er man nødt til, for at undgå, at folk tager på gummibåden, jamen, så er man, som jeg sagde før, så er det tudetosset at skære på den hjælp, fordi den regning, hvis ikke vi samler den op ved at betale den dernede, ja, så bliver den meget større, når folk kommer her til landet. Men jeg synes ikke så meget, jeg er optaget af regningen, fordi den er dyr, og den truer vores velfærdssamfund. Men jeg synes set også optaget af de mennesker, der kommer til, at vi har et ansvar for, at de får en ordentlig hjælp og en anstændig hjælp. Og det er klart, hvis der kommer så mange, at vi ikke kan hjælpe folk anstændigt, så er det da et problem. Ikke bare for de mennesker, men også for de mennesker, der er i forvejen. Det er den ene ting, og det var vi uenige om. Det er jo, at de mennesker, der så kommer, hvordan behandler vi dem anstændigt? Ja, det gør vi jo ikke ved at bure dem inde og sige, nu må I ikke flytte fra det her område. Men det gør vi ved at sige, at når I er her, og I skal være en periode, ja, så skal I selvfølgelig bidrage på lige fod med alle andre. Det tror vi sådan set er sundt for den enkelte. Vi tror, det er sundt for samfundet. Og så må man bare sige, at dem, jeg også bekymrer meget om, det er de mennesker, der bor i vores almene boligsektor. Nu er jeg valgt i Gladsaxe. Det er jo folk, der bor i Høje Gladsaxe og Værebro, hvor vi, det er gode boligområder, så skal vi bestemt ikke tage ned. Det er det. Dejlige steder at bo, men der er også en balance, der skal håndteres. Og hvis det er der, hvor flygtninge havner ad åre, ja, så kan jeg være bekymret for, om det vedbliver med at være gode steder at bo. Og det er også derfor, det her handler også om et ansvar for de danskere, der bor i vores almindelige boligsektor, for de flygtninge, indvandrere og udlændinge, der i forvejen er her, og sørge for, at de sådan set også har noget perspektiv på tilværelsen. Og det er jo lige præcis derfor, at der ikke skal flygtninge og migranter til belastede boligområder, eller for den sags skyld til andre egne af landet. Det er derfor, vi jo i fællesskab har haft den her forespørgselsdebat om flygtningelandsbyer, som har stået enormt højt på vores dagsorden. Og det er jo et spørgsmål om, ganske rigtigt, vi vil behandle folk anderledes, du og jeg, når de kommer til Danmark. Forstået på den måde, at folk, der kommer hertil og må søge om asyl, de skal opholde sig efter vores mening i nogle statslige drevne lejre. Man skal ikke integrere folk, men man skal søge og sende folk hjem så hurtigt som muligt, enten til nærområderne eller til det land, de måtte komme fra. Og det er der en god grund til, og det er, at vi vil ikke have råd til at opretholde det her samfund i længden, medmindre vi gør det her. Bare integrationsopgaven vil frem til og med 2019 koste 47, jeg kan ikke huske, om det er 2 eller 3 milliarder. Så i stedet under 48 milliarder vil den her indsats altså komme til at koste. Det har vi jo ikke råd til som samfund på sigt, hvis vi også skal have ordentlig sundhed, hvis vi også skal have ordentlig velfærd ud i kommunerne. Det kommer vi ikke til at kunne betale den her pris. Så der er den grundlæggende forskel jo, at hvor du vil integrere, og det er helt fair, så siger jeg bare, at det er ikke en holdbar løsning. Vi er nødt til at sende folk tilbage. Vi er nødt til at sørge for, at der ikke kommer den store indvandring, der er nu. Og så bliver jeg også lige nødt til at angribe pointen omkring ulandsbistanden, altså det her med, at man skulle have reduceret hjælpen til nærområderne. Altså den praksis, der bruges i dag på ulandsbistandsområdet, den er jo lagt af den tidligere socialdemokratisk ledede regering, hvor man jo tog hjælp, altså penge fra ulandsbistanden, og brugte på udlændingssituationen i Danmark, fordi regningen var så stigende. Og det er jeg fuld forståelse for, fordi vi gør det samme. Og det siger sig selv, at når regningen bliver så meget større i Danmark, så er vi også nødt til at have de udgifter dækket på en måde, så det er et meget pragmatisk synspunkt at have, at selvfølgelig skal regnskabet stemme. Jeg vil bare være ked af at få skudt i skoene, at det skulle være umenneskeligt eller noget, vi havde fundet på, for sagen er jo, at det er en praksis, vi har overtaget, men godt nok jo øget betragteligt. Vi foreslog jo, dengang Socialdemokraterne stadigvæk havde regeringsmagten, at man for den sidste finanslov, man lavede, der afsatte vi jo i vores eget finanslovsudspil 400 millioner ekstra øremærket til nærområderne, fordi ulandsbistanden i Danmark er meget stor. Og der mener vi godt, at man kan gå ind og fokusere den og kigge mere på nærområder og mindre på, hvad ved jeg, demokratiprojekter ude rundt omkring i verden. Altså er det nærområderne, hvor det brænder allermest lige nu, at det er selvfølgelig der, vi skal kanalisere pengene hen. Jamen altså, Danmark er det største modtagerland af dansk bistand, fordi man samler den regning op. Og det er jo rigtigt, det er en praksis, vi også har benyttet os af. Det kan man jo gøre i år, det kan man jo ikke gøre til næste år, alt den stund, at man nu skal niveauet af bistand ned. Der er jo intet modsætning mellem, at man gør det,
Og grunden til, at der bliver færre penge til at hjælpe nærmere, det er jo, at man samtidig sænker det samlede niveau for bistand. Det behøvede man jo ikke at gøre. Man kunne jo have hævet det, eller man kunne have investeret endnu mere i at hjælpe endnu mere og gå forrest. Og det ville man så ikke gøre, og der er vi fuldstændig uenige om, om det er en god eller en dårlig idé i lyset af den situation, vi står i. Men jeg skal lige sige, i forhold til, at det lyder jo sympatisk det her med, at vi begge to er bekymret for velfærdssamfundet. Det tror jeg sådan set også, vi er. Det betyder jeg ikke. Der hvor vi, nu snakker vi lidt omkring den nuværende regering, der hvor jeg tror, vi bliver meget uenige, det er jo, at på den ene side, så stiger de her udgifter. Vi får dem i år dækket en del af dem fra ulandsbistanden. Det kan vi ikke gøre i 17 og 18 og 19. Så der bliver en kæmpe udfordring. Samtidig så ser vi en regering, der med omprioriteringsbidraget med jeres stemmer, nu hiver penge ud af lommerne på kommunen. Så ved jeg godt, så vil man føre dem tilbage igen. Men en del af det proveny, det har vi jo nu udfordret skatteministeren på, og finansministeren og de øvrige regeringsrepræsentanter. Det siger de jo helt åbent og blank. En del af det proveny, ja, det skal bruges på skattelettelser. Man sparer altså op til at kunne lave skattelettelser. Ikke en reform, der åbenbart ikke kom her i foråret, men så til efteråret. Og det hænger jo simpelthen bare ikke sammen, at man på den ene side kærer sig om velfærdssamfundet, siger, at der er en regning, der skal samles op, og samtidig, ja, så sparer man altså op for at kunne give skattelettelser. Altså man har i forvejen lavet en finanslov, hvor de rigeste arvinger skal have noget mere, hvor dem med de største biler slipper lidt billigere. Og nu har man så lykkes med at pille ud af dem, der får boligydelsen af vores pensionister, de skal ikke straffes. Nu må vi se, hvad forårets forhandlinger. Men i mit hoved hænger det bare ikke sammen, at der er begrænsede midler. Vi begge to anerkender udfordringen. Vi anerkender, at den regning skal samles op. Og så støtter jeg alligevel en regering, der sidder og sparer op til skattelettelser. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det må du selvfølgelig svare på, det er helt sikkert. Gerne. Jeg troede, vi skulle diskutere flygtningestrømmen. Ja. Jeg svarer også gerne på andre spørgsmål. Hvis vi tager det første først i forhold til den regning, der ligger ude i kommunerne frem til 2019, til og med 2019, så kan jeg jo godt tænke mig, at der ikke var nogen regning. Men den regning ligger der jo kun, hvis man kan sørge for, at folk ikke kommer til Danmark. Altså hvis man kan hjælpe folk andre steder. Det her, det drejer sig ikke om, hvem der skal betale regningen. Det drejer sig om, at der ikke skal være nogen regning på udlændingeområdet. Og der er jo forstået, at de kæmper lidt ude i kommunerne. Nogle socialdemokratiske borgmestre i hvert fald mener, at det skal staten dække. Altså de ekstra omkostninger, der er til asyl og andre ting i forbindelse med modtagelse, det må staten bare dække. Og det er jo meget nemt at sige, fordi hvor skal staten så spare de her penge på? Det drejer sig om, det er at sørge for, at der ikke bliver nogen regning, som kommunerne skal dække på udlændingeområdet. Og det gør man jo ved at sørge for, at folk ikke tager til Danmark. Altså, at vi hjælper folk effektivt et andet sted. Det var den ene ting. Det synes jeg, vi skal byde ind på at være med til, fordi i stedet for at fastholde, at man kan integrere de mange, mange, mange tusinder, der kommer til den meget store regning, som ministerierne også har regnet ud, der vil ikke til det. Det vil jo bare være, altså, det vil være uholdbart og uansvarligt over for den velfærd, som vi begge to sætter så højt. Så der synes jeg godt, I må komme på banen i forhold til det. Den anden ting i forhold til omprioriteringsbidraget, det er jo omprioriteringsbidrag, som jo ikke er besluttet fra 17 og de kommende år. Altså der tager man jo løbende stilling til den økonomiske ramme, der er, og så er det jo ikke, altså, så er det jo ikke urigtigt. At jeg har også hørt regeringen være ude og sige, at man ønskede at bruge de her penge på skattelettelser. Ja, vi ønsker at bruge dem på velfærd. Men det er jo spændende det der, fordi hvis løsningen for Dansk Folkeparti er, at der slet ikke kommer nogen hertil, det synes jeg, vi har hørt før, for ikke så længe siden, nemlig vi var igennem folketingsvalgkamp sidste sommer, hvor regeringen godt hjulpet af Dansk Folkeparti, sådan set havde som et af de centrale valgløfter, at hvis man blev valgt, og det gjorde man så, så ville der være en straks opstramning, straks opbremsning i antallet. Så ville man fra den ene dag til den anden opleve, at så kom der ikke flere, alene fordi man fik et regeringsskifte. Det har regeringen nu erkendt. Det skete sjovt nok ikke, eller desværre ikke, alt efter hvordan man vil formulere det. Tværtimod, så kom der endnu flere. Alt den stund, at det sjovt nok, så ændrede verden sig ikke den 18. juni, da vi fik en ny regering, men udviklede sig til en situation, man er nødt til at håndtere. Og derfor kan svaret ikke være, at i 19, der kommer ikke nogen grund af den politik, vi gør. Og det mener jeg simpelthen er for naivt i forhold til den situation, vi står i. Der vil komme mennesker til Europa. Der vil komme mennesker til Danmark. Vi skal gøre, hvad vi kan i fællesskab, og det er jeg glad for, at vi kan, for at håndtere den situation. Sørge for at prøve at begrænse, hvor mange der kommer hertil, men der vil komme mennesker til, og vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi håndterer det. Fordi det andet, det mener jeg sådan set bare, er at give folk en lille smule blå i øjnene. Vi er ved at være nået derhen, hvor der ikke er så meget tid tilbage. De her flygtningelandsbyer, som I jo har været enige om, skal laves, der er set det store spørgsmål, er simpelthen, hvor længe de skal være der i virkeligheden, eller om de skal integreres. Jeg er lige nødt til at spørge,
Hvis ikke de skal integreres, skal der så ikke være en anden max, hvad skal man sige, længde eller tid, de må sidde der, hvor de ikke ved og ikke kan forbandet deres sag, inden de enten skal integreres i samfundet eller sendes retur? Jamen, det ville jo være det bedste, hvis man sendte alle retur, altså sørgede for at drive nogle ordentlige lejre i nærområderne, så man sikrer sig, at det ikke kan betale sig at tage til Danmark for at søge asyl, eller tage til Danmark for at, hvis man er velfærdsmigrant og har lyst til den service, der er her i landet, altså at man kan bremse tilstrømningen fuldstændig op. Det vil jo være langt, langt det bedste. Og det er jo det, som jo også er en af måderne, at vi ønsker at opnå, at der kommer en meget begrænset tilstrømning på. Det er ved at sige, at folk skal jo som udgangspunkt sendes hjem så hurtigt som overhovedet muligt, fordi vi kan ikke klare den indvandring, der er i øjeblikket. Den er simpelthen for stor. Men vi har jo nogle forpligtelser i forhold til nogle konventioner, der siger, at folk skal have lov for at behandle deres sag. Så må vi jo enten sende retur til de lande, hvor de kommer ind først, eller behandle deres sag her, og så sørge for, at de får en afklaring. Jamen skulle man følge konventionerne, så var folk jo slet ikke kommet til Danmark, fordi så var Danmark jo ikke det første land, man var kommet til. Så hvis man allerede skulle tage den der, så kunne man sige, så havde Danmark jo slet ikke nogen udfordring på det her område. Når man, det er jo så den første ting. Den anden ting er, at hvis man så kommer til Danmark og skal behandles efter konventionen, så behandler vi jo folk ordentligt. Det vi jo kunne forestille os, det der havde været det optimale, det er jo det, som Australien for eksempel har gjort. Altså den australske model, hvor man har haft flygtningelejre andre steder. Vi skal drive nogen, der er ordentlige og der er ansvarlige og der giver gode forhold. Og så må man jo flytte folk derhen og sørge for, at de får en tålelig tilværelse, og så hurtigt som muligt kan vende hjem igen, så snart der bliver fred i deres land. Ja, det er så, det emmer så lidt af at vende tilbage til et tidligere DF-forslag om at lave en lejr i Kenya,